Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Right about now. Daniel Olsen slår Jørgens Bakke! Stor redning der! Der er Peter Friis derinde for lige højlappen på. Det var en fin, fin reaktion. God reaktion. Nærmest en håndboldredning. Også en glimrende hjørnespark fra AGF. Den ruske det her, så var Tzatz, der nok skulle have lagt den til rette for Akkerat. Og til Lander. Og Jakobsen får den smuk, smuk flækket videre til Lukas Spalvis. Spalvis! Kæmpe redning af Peter Friis! Kanon redning. OB er med til angreb igen. Og Saxe spørger! Endnu en kæmpe redning af Friis! Anders Kaj Jakobsen kan næsten ikke tro hans akrobatiske forsøg fra en anden verden. Ikke godt i kassen. Endnu en kanon redning ud. Svært som målmand. Du kan ikke vide, hvor endelig Saxe Spark det havner. Der kommer fin fart på. Og Randers tager tre uger.